Jo, fordi ellers så kan han høre. Video i dag, det jeg skal lave en video med Sebastian og Simon med lidt RNG, og vi skal grinde, eller vi skal ikke grinde, det bliver sikkert et par game, hvor vi bliver nogle sweat. Så hvis I ikke ved, hvad RNG er, så det går ud på, det er, at man kaster en terning, man har 2 våben, og så kan man få lidt random. Så, ja. Så lad os bare vente, til vi kommer ind i game. Søs. Okay, vi er inde igen. Så ser vi her, vi skal have Big Arena på grund af den knife, den skal vi bruge. Nu er vi inde igen. Nej. Min ven her, han laver også en video. Så. Ja, gå ind og følg mig. Ja. Det er bare Krumme Simon. Ja, Krumme Simon og Crazy Play skal vi det er samme, ind og følg Emil. Jeg har horn. Simon, det er Crazy Play. Altså, jeg har flammekaster, så jeg har det fint. Jeg har både glasshaper og jeg ved ikke, hvad man udtaler der. Men jeg er død. Jeg ser en, der har energy, kan jeg høre. Hvem har energy? Er det nogen der er en, der har energy herovre ved mig. Jeg kunne virkelig bruge backup der. Jeg er død. Jeg havde ellers glass, og scarab. Ja, jeg er død. Jeg har daggers og energy. Jeg er død på 17. De er også en dreng. De er energy spammers. Jeg havde daggers og energy. Ja, netop. Nej, de holder den jo bare inde i Emil. Ja. Nå, okay, vi... Seriøst, nu må vi se om runde 2 den er godt. Det er så grineren. Okay, drenge, jeg har RPG. Nej, jeg har... Jeg har rocket launcher. Jeg har rocket launcher. Altså, jeg de ikke har spillet Rivals før, så burde de søge gå ind og spille Rivals. Det er banger. Det er bare lige inde i Roblox. Yep. Jeg har buret. Jeg har granatlauncher. Jeg har granatlauncher. Ja, jeg er død. 60. Ja, jeg er død, dreng. Han har den der permafrost. Den har jeg også. Har du? Jeg er død. Jeg blev bazookaet. Jeg fik et kill. Skal vi lige se, hvor... jeg har skadet 25. Det var lidt pinligt. Editor, klip det ud. Sådan. Det burde ikke være med. Og så sej grafik. Om 3, 2, 1. Sej grafik. Ja, godt. Det kommer ind nu. Ja. Jeg uploader jo hver dag på min kanal, så jeg skal bare tjekke den. Det er på et eller andet tidspunkt. Alle sammen gå ind og følg Emil. Så et kommer til at stå i beskrivelsen. Ikke Emil, så er det Crazy Play. Nå jo, det var hans gamle kanal alle sammen. Ja. Også gå ind og følg den, for... Men der kommer ikke video op. Jeg er død. Jeg har ikke... Jeg kan I se den, der snart runder 30.000 visninger. Nå ja, det... Den har det. Nej, den har det ikke. Nej, den har ikke helt. Ikke helt endnu. Er den ikke? Nej, jeg er du død. Jamen, jeg har dræbt en. Flammekaster, Simon. Ja, han er stadigvæk død. Vis med det. Nå, ja. Jeg er one shot. Nej. Ja. Okay, det går ikke så godt i det her game. Nu må vi se. Mig og Emil, vi plejer ellers at lave comeback på 4-1. Yep. Nu må vi lige se. Jeg har energy rifle. Jeg har så crazy våben, og jeg ved ikke, hvorfor jeg så ringe i dag. Noget af det værste våben, man kan få i hele. Ja, jeg har horn. Du kan da godt lide morgen, kan du ikke? Morgen? Jeg kan overhovedet ikke lide morgen. Det var da dig, der godt. Jeg blev jeg har den der one shot. Jeg har energy pistol og shotgun. Jeg har energy og shotgun. Jeg har burst rifle, den er faktisk ikke dårlig. En ramt virkelig hårdt, altså som i virkelig. Sebastian, han er one shot. Ja. Han motorsaver efter mig. Til det så. Ja. Ham der, han er seriøst. Hvor er han? Der. Du har den. Jeg har den. Og sådan. Nu laver vi comeback. Se, hvad det jeg sagde. Max. No way bro havde navn Max, men det er sikkert fordi han har lavet navnet om. Ja, jeg har fået energy rifle. Jeg er shooty. Dreng, bliv. Jeg har Uzi og men jeg har spam!
Jeg er minigun. Eller Emil, vi går herned. Emil, vi går herned. 28, 1 HP, 1 HP. Så lov. Jeg er ramt ham ret Ja, hårdt. død. Nå, hvordan bliver han ved med at få energy? Ja, det... Kan hacker han? Nej. Nej, han kan ikke. Ikke godt. Bare dig, der ikke kan klare Emil, vi går bare ned. Jeg har lige skiftet gun til... Minigun har jeg jeg er død. lige fået. Jeg er også død. Jeg har dobbelt raygun. Ej, hvor går det godt det her for os lige nu. Der. Okay, måske Vil lige det også tage mod en? Ja, jeg, er lige Jeg har fået minigun. Jeg smider minigun og får shotgun. Og lige se hans hvide knive alle sammen. Ja, jeg har der lavet en video med den. Hvis I ikke har set den, så skal I ud og tjekke den. Ja, gå lige hen og følg Brexit. Ej, jeg er skjold. Ikke kopieret. Dreng, hold jer i liv, ikke dø. Sip, du overlever. Du vinder. Nu vinder du. Emil, Sip, ikke blive ramt. Tag dit skjold, Nej, hvis du ikke har taget skade, så... Hvis du ikke var blevet ramt. Og Emil, vi skal lige finde noget aura frem. Ja. Så når der Respawn. lige er en spiller tilbage, så er det der på lige lidt aura-musik ind. Ja. Det er sin grammer på mig. Okay, det der, det hellere bare noget andet end det der. Ej, jeg har 2 af de samme, og den er lort, den her. Jeg er død. Fordi jeg har aura. Jeg er aura. Jeg har en god en. Giv mig en god. Nej, jeg bryder mig selv. Jeg har rigtig godt. Og jeg har energy, så jeg har basically vundet. Jeg har energy. Men bare den anden. Så har jeg den her. Anden sygt OP. Der er aura moment. Aura med lidt energy. Altså, vi er 3. Så er det bare spray. Hooray! Yes, jeg Kom fik nu lidt, killet. Det er jo alt Max. for let. Det er jo alt for let. 4-2 står Okay, der. bare så længe jeg ikke er nederste, så er det ikke pinligt mere. Jeg er kun I hvem er egentlig nederst? Altså, I må godt lige Det er Marco. skrive, hvad I synes, hvis jeg skal lave en video med i chatten. Jeg har spurgt om det lidt mange gange. De svarer der aldrig. Nu må vi se. Det er jo Krille. Og han er den eneste, der kan svare. Okay, ved. en ret. Ej, Simon han har da flere subscribers end dig. Emil. Ja, det er fordi jeg har lige startet min kanal. Startet, han har... Jeg har ikke noget våben. Vi har en sprayer, drenge. Kan vi få noget aura-musik? Ja, du grammer. Kan vi få noget spændingsmusik ellers? Kom du lidt til. Oj, spændingsmusik. Se, rull Og så dør terning, han. rull din terning. Flip op i. Gør, Er du død? No. jeg tror bare lige, vi skipper til next game. Ja, han skipper bare. I kan se mig her. Vi skipper simpelthen. Jeg er alfa cool Parma, så han ja. 1, 2, 3, he's from From Chelsea. He's from Chelsea. Fresh white tea, he's called technique. Okay, Og ja. Parma's on the corn, and he's gone on. 1, 2, Okay, ja, he's from Chelsea. nu kommer vi til at cook i det her game. Jeg er ligeglad, hvad vi kommer til at ske. Jeg kommer til at putte lidt salt i. Så tager vi lidt Wincy, og så smækker vi Ej, det er dem sammen, igen, det er dem og så- igen, det er dem igen. Ej, er det? Ja, det er dem igen. What? Simon, du er den eneste, der stemte på den, og det blev den. Simon, Nå. nej. Det er dem, det er de samme igen, og det var den her, vi Nå, tager what? Det er de helt samme Ja, igen. ja, oh Jeg my. flash jer, rip. Nu det kan jeg er bare godt. mobbe Det er den med godt. at have right shit. Hehe, du kan ikke skyde mig. Der er ingen våben. Jeg har medic! What? Please giv mig et våben. Hehe. Så får jeg ikke våben, når jeg har endda har medic. Jeg har aldrig prøvet medic før. Jeg har kniv. Jeg har kniv. Nå, jeg er død. Jeg prøver. Jeg prøver at drille ham. Please ram. Jeg har ikke prøvet medic før. Hvad skal jeg bruge med kniv til? Når der er en, der står med... I gider ikke Sprayer komme mig. her. Nå.
Sådan, Simon, Okay, du har sådan der. taget et skade. Okay, jeg kunne. Du var... Bro, du var cooking. You was getting cooked. Jeg ved ikke, hvorfor ham der, ja. Okay, Jeg havde bas. slår lige terning. Jeg fik 6, for jeg fik Åh. energy og medic. Energy og medic. Nah, bro, du skal ikke Men rulle ikke terning energy, right ikke energy pistol. Det er energy. Ikke Nah, energy. du har Det er flamethrower. anden. Den er ikke ny for dig. Jeg har begge to 1 HP. Ham der er level 41, 1 HP. Det ved jeg ikke, om jeg føler med. Jo, se one-shotter. Det er min tredje. Han one-shotter. Han er Hvor er på vej. Der var jeg markerer. Nu tager vi risket, okay? Det var et dårligt risk. Sip havde du. Ja, den Sip, gik det ikke. er lidt Jeg havde ikke IQ godt 21. Jeg har også lige mistet aura. Sip, i det mindste horn lige først. Før du... Nej, for hun da. Yep. Nej, nu har de ikke noget at gøre med mig. Hvad så der, mate? De kan jo ikke tage dig bagfra, de kan ikke tage dig forfra. Bare skade dem. Jeg bliver lige nødt til at lade det frem. Sip, du er alene? Nej, dreng, hold jer i live, Nej, fordi at selvom Sip han er one-shot, og ham den anden han er 100 HP, så vinder de stadig. Sip! Ja, jeg blev sprayet af den der frysegun der. Bro, Okay, ja, okay. du skulle bare have flygtet. Kunne jeg ikke. Og jeg har glas Karens. Glas. Og Jeg har også staggers. Det har jeg også. Jeg har ikke noget, der kan skade, udover Seif. Farvel, Seif. Ej, shit. Ja, jeg er død, dreng. Giv mig nu fuld glas. Ej, Emil, kom Du væk. har fuld energy. Energy. Nej, så missede jeg. Energy og minigun. Hvis vi Og tager energy det og her, minigun. så rage quitter jeg, og den her video er slut. Now, what? Ja, hvad er der galt, når jeg rage quitter, fordi vi dør til de samme igen og igen. Så tager vi bare rematch på Big Arena. Ja. Simon, hvorfor valgte du overhovedet det her lortemap? Det ved jeg ikke. Det var sjovt. Men det hele, Okay, det er Emil, på grund af vi er dig. nødt til søster at køre varme nu. Ja, det hele er på Simon. Fedt. Yep. Now, what? Det var det. Skal vi Det var køre dig, der godt camping kan handle mode? bag. Okay, jeg har et Jeg godt kan godt våben. lide. Jeg har 0. det har jeg ikke. Uzi, den er okay. Ja, jeg har shotgun, og så har jeg... Glasgun. Jeg har glasgun. En død. Jeg er død. En død. Jeg har Jeg dobbelt valgte lige- crossbow. Bro hedder 7K. 17K. Drenge, hjælp mig. Hjælp mig. Jeg er lige fået til medic. Jeg prøvede medic for første gang. Tada! Kan vi få lidt edit op? Simon, du kommer ikke til at glæde dig til at edit det der. Mener du? Jeg har en professionel edit. Jeg har glasknife. Ja, jeg har glas gun. Og jeg har den Det er ikke her. mig, der editor alle sammen. Glasgun, den one-shotter mig lige. Er du sikker, Simon? Eller har du bare en Ja. anden slave nede i din kælder? Emil, nu... Du må ikke tage sat. Jeg siger, Nej! det er det, Simon han siger. Nej, min. En død. Shit, jeg har jo bare flexor. Og alle sammen, der vi... Herovre. Jeg laver Et voice håb. reveal. Nej, face reveal. Hvis når vi rammer 200k... Nej, 200. 200k. subscribers. 200k. Simpelthen. Det er ikke det, jeg Face sagde. reveal. Ja. Sip, vi laver nogle fakes account, og så går vi i gang. Now, what? Jeg kommer først til... Jeg kommer ikke til at... Ingen kig væk. face reveal. Og det er Kig væk. deroppe. Kig væk igen. Kig op igen. Jeg har permafrost. Jeg har lortevåben.
Paintball. Hold dårligt, bros. Den er ikke dårlig. Ja, de er sniper. Glass knife og paintball. Og riot shield. What? Scythe. Okay, ham er en trash game ved en Hvis man ikke sniper. rammer med den, så skader den kun én. Det er det. Det er sniper, du er imod. Simon. Ja, Okay, godt mere end. Øst, han er pis. Jeg hader, at vi spiller mod sæt dem. to spillere i streg. 2 af de samme hold, faktisk. Ja. Og så Bare 2 sweaty venner, der bare står... pas dem. Oppa. Brug den der anden ting. Lækkert. Kom nu. Du kan dobbelthoppe med dem. Ja, Simon. Jeg føler, I er lige om hinanden. Ja, de er overtal. Ellers skulle du godt nok ramme dem hårdt. Ja. Hvorfor emoter du? Nah, det gør jeg ikke. Are you sure about that? Imagine you. Den var- Altså, okay, nu skal jeg lige predict, hvad jeg får nu. Jamen, jeg tror, jeg får crossbow. Jeg kan også gå lige nu. Nå, jeg predicted Sebastian. Jeg havde fået den før. Nej, ham der, han er så trash med sniper. Ham jeg døde til. Jeg ved ikke, hvordan jeg så døde til ham. Det er lidt pinligt, Energy. Flip ting. Flop døde du til ham. Bare lige sig mig, Simon. Det ved jeg ikke. Det var fordi... i luften. Det her game, Og ham det der bliver er fast Ja. jord. Skyd, Step. Skyd. Og ja, Nå, men nu må vi så rage crit Ja, alle sammen. nå, det tror jeg bliver alt Jeg for den her tror- video. Vi ses i næste video. Peace!